Jeg hedder Thomas. Jeg er ejendomsinspektør på Borgen i Sønderborg. Til dagligt er vi 3 mand. Borgen ligger i Sønderborg bymidte, hvor vi har ca. 45 butikker. Vi har parkering, vi har en biograf, og vi har utrolig mange besøgende hver dag. Jamen, det starter med, at vi har elefantriste, som vi har brug for at skifte ud, fordi de er simpelthen blevet glatte. Så vi starter med alle hovedindgange, skifter vi de her riste ud, så vi får en sikker overflade at gå på. Så derefter så er vi jo tilføjet, så kommer der nogle andre, der har nogle trapper, hvor man også finder ud af, jamen, der fungerer det her produkt jo. Vi kunne jo se, at den løsning, vi havde, ikke fungerede. Der var sådan nogle metalriste, som jo så... Altså, der er jo ikke noget, der bider på dem. Altså, det er en glat overflade. Det kan godt være, der huller, men det er jo mere eller mindre kun for vandet kan løbe væk her. Jeg synes, Lise fra Real Safety har en god fornemmelse af, hvad der skal til, og hvad vi har brug for. Altså, så hun er god til også at spørge ind til, hvad den generelle case, altså hun beder om billeder og mål, ikke? Og så er der ret hurtigt en pris. Der er ikke noget vedligeholdelse af betydning. Der er en lille smule vedligehold, det er at eftergå de her skruer, som sådan holder dem, bolde, som holder, at de også stadigvæk er efterspændt. Vi har en forholdsvis stejl trappe til vores cykelparkering, som ligger i kælderen. Og der har vi monteret den her løsning, hvor vi får rigtig god respons på i forhold til det at styre cyklen nedad, hvor folk virkelig synes, det var ubehageligt, inden vi fik de her plader monteret på. Jeg kan sagtens anbefale Real Safetys løsninger, fordi de har i hvert fald givet os en kæmpe værdi, og der er minimalt vedligehold på det efterfølgende også.